Omsorg handler om at have hjertet på rette sted. Om at vise opmærksomhed og tage vare på den, der ikke selv kan. Ja. Det giver ikke kun god samvittighed, det kan også betale sig. Barnet, der mistrives, den, der har mistet en pårørende, den sindslidende, der har svært ved at overskue hverdagen, eller gamle hr. Jacobsen, der har brug for en hånd for at komme ud af sengen om morgenen. Ja. Alt for mange borgere, børn som gamle, står helt alene med deres problemer. Det er hjerteskærende, og det skal bekæmpes. Alle har brug for omsorg og følelsen af at være anerkendt som det menneske, man er. Vi må aldrig affinde os med, at børn svigtes, at unge drukner i misbrug og kriminalitet, eller at ældre syner hen i ensomhed. Der skal tages hånd om de mest udsatte mennesker iblandt os, og om os alle, hvis vi havner i situationer, hvor vi har brug for en fremstrakt hånd. Vi vil stå i spidsen for en kommune, hvor menneskers velbefindende er i centrum, og hvor der sættes fokus på at skabe lige muligheder for alle. Jeg stemmer rød, eller jeg vil stemme rød, fordi jeg synes, det er meget mere humanistisk end det blå, og jeg synes, vi gør mere for klimaet og satser mere på de svage samfundet. Fordi hun er ung, hun er kvinde, hun er taget sig af socialområdet. Grunden til Signe Agerholm skal vælges som borgmester i Holbæk Kommune, det er, at der er fokus på åbenhed, omsorg og overblik.